Kasper, tillykke med debuten i den CB, tror jeg. Du har lige været rundt her på stadion og fået en masse forskellige kram af familie og venner, hvorfor ja, det er. Ja, det hvordan var korrekt. Det at få debut? Det var dejligt. Den har jeg ventet på, så det var dejligt at få debut. Det var dejligt at få et point. Jeg ville meget, meget gerne have vundet, men jeg tror godt, vi kan være tilfredse med det, vi får ud af det, hvis vi ser på, hvordan kampen forløber sig, selvom det er nogle trælse mål, vi får givet dem. Men ja, det var dejligt at få debut. Hvad er det for nogle tanker, man har, at du ser, at Falkegaard ligger derinde og er skadet, og du får at vide, at du skal ind? Ikke nogen. Altså, man når ikke at tænke noget. Jeg gjorde i hvert fald ikke. Vi står der bare nede foran vores fantastiske fans og får opbakningen, og det gjorde, at jeg kunne gå ind og levere med det samme, og det gik udmærket, synes jeg. Ja, du har specielt en god redning omkring 5 minutter før tid, hvor du er oppe og henter den op tæt på kronen. Hvordan ser du det skud? Ja, han kunne kun sparke det hjørne der, så jeg synes, altså, jeg skal tage den der, og det gjorde jeg heldigvis også i dag, fordi at, jeg tror, det er Kirke, der har lukket det lange hjørne af, så han kan egentlig kun sparke i det kort, så det var godt. Mm. Så god indsats fra dig, men er det lige blandet indsats fra, at vi får kun for 2-2 her, eller hvad? Skal vi være skuffet? Ja, det synes jeg godt, vi kan tillade os. Vi sigter højt, og vi burde have vundet den kamp her, hvis vi havde været lidt skarpere. Mm. Tillykke med debuten igen, og held og lykke fremover.